3, 4. 1, 2, 3, 4. Vigtigt er, at man aldrig gør sådan den sidste chancemang ind i hjørnet. Også med den synspunkt, at du ikke altid vil takle eller prikke på det, som hesten ikke er så god til. Har en let kontakt foran. Små halve parade, hvor man hele tiden beder hesten om at blive hos en, men samtidig er man der med benet for at sige, hey, du bliver nødt til at arbejde fremad. Og så tænker man, ej, men det bliver rigtig svært. Hvorfor gider den ikke gå til side? Så den største fejl, de fleste rytter gør, når de vil ride ind til en travers, det er, at de gør den her. Hvis den også har lidt svært ved at gå til siden, og du som rytter også har lidt svært til at ride en ordentlig travers, fordi du er lidt handicappet i din hjerne, skal sige noget til din krop, det findes jo, så bliver det lidt svært.